topkonsulent. I stram spacerdragt og høje hæle. Hun ejer til show. Kunderne klapper i deres små hvide hænder. Mere, mere, hurtigere, hurtigere. Præsentation igen og igen. I morgen 08:43. Skuldrene smerter, øjnene sviger, hovedet dunker. Sex. Hun har ikke tid til sex. Slimhænderne tør ind. Skamlæberne bliver slatne. Hun cykler ned efter en smoothie og kommer forbi skiltet. Det maskuline jernskilt, der står der på pakhuset. Massage. Åh, det er det gamle pakhus ned til vandet. Det rejser sig der på Broadway. Åh, har du stress? Er alt et pres? Slår livet knuder? Har du trukket for store læs? Så kom til mig. Jeg vækker dig. Og kroppen sitrer i mine hænder. En dejlig leg. Du åbner dig, jeg finder vej, du giver efter og bøjer dig. Verden er bare dig og mig. Oh yeah, og Torbens magiske massage fjerner smertefuld bagage. Den gør livet til en symfoni, væk fra hverdags melankoli. Ja, Torbens magiske. Været ansat på jobcenter i 8 år, og nu er du sygemeldt. Og damen havde i øvrigt aldrig hørt om jobløft. Hvad fejler du, Bodil Bang? Noget psykisk, ikke? Den ene hånd aner ikke, hvad den anden gør deroppe på rådhuset. Du skal endelig ikke tro, du har noget på mig. For alt igennem. Også klinikken til Torben, og den praktikplads til dig, lille ven. Jeg har arbejdet undercover i flere år. Jeg har mine egne metoder. Men jeg leverer varen. Massør i kjortel og lædergestreng. Gud fader bevares. Du har sex på hjernen. Du har ikke tænkt på andet, siden du kom. At komme i bukserne på Torben. Ja, du lader jo ikke andre komme i nærheden af ham, vel? Du er bare pisse hele sig. Og så under du ikke din egen bror at få et slag fisse.